Gitte! Gitte! Ja? Nu leger de saftsus med hytten ud igen. Det er DanCenter. Hvad? Ja, det er dem, der laver alt det beskidte arbejde, mens han og Niels bare sidder i privaten og tæller alle pengene. Så, sådan nogle snotforkælede DanCenter-typer. Slip for alt besværet, og lad DanCenter stå for udlejningen af dit sommerhus.